time, det er Sam, the man. Og i dag skal vi snakke om prins Adam og hans sæt. Så, her er prins Adam om selv. Jeg har den her fly. Jeg kan ikke lige huske, hvad den hed. Så ja. At squat på bombe. Men ja. Og så kan man gøre, så den bliver ond. Så er der den her, man kan stå på. Så man kan ligesom stille dem op. Men vi snakker om det bagefter. Og så tager vi en kig på prins Adam. Prins Adam er bare He-Man, bare på prinsform. Jeg valgte prins Adam, fordi ja, jeg synes, han er virkelig sej, og så kan man også vise den der fly med. Og ja, jeg kommer også til at vise de der flyer, men jeg tror, når jeg har været færdig med alle de her figurer. Så lad os tage en gå og kigge på prins Adam. Så det første, jeg vil sige jeg kan ikke rigtig lide hans hoved. Jeg vil gerne helst bytte den med den der He-Man hoved, men jeg har ikke. Men jeg synes, den der hoved ikke passer så godt med He-Man. Og ikke andre He-Man hoveder. Så det er lidt men stadig han er virkelig, virkelig sej. Og selvfølgelig kommer den med en minicomic. Med alle de der videoer, så glemte jeg at tage der minicomics ud. Jeg vil ja, det her, den her med He-Man. Og det her, jeg tror det her, den med Skeletor. Så ja. Jeg tror faktisk, den her med Skeletor, jeg ved det ikke. Ja. Den kommer med en minicomic. Nej, den her prins Adam kommer faktisk ikke med en minicomic. Det er minicomicen til He-Man. Jeg viser den lige hurtigt. Det er lidt der er ikke den der bobletekst i den der. Det kan jeg ikke altid så godt lide. Ja. Det er også den samme Skeletor, og ham der kommer ikke med nogen mindre. Og det er lidt ubevidende. Men ja. Jeg synes også, det kunne være rigtig sejt med sådan en der ting, der til at fastspåne tryk. Ja. Og ja. Og man kan se. Jeg kan rigtig godt lide hans dragt. Jeg synes, den er rigtig fed. Og ja. Så det. Og jeg kan rigtig godt lide, at han har sådan der 2 hænder, hvor man kan holde 2 ting. Og det er rigtig sejt. Nu går vi over til våbnet. Våbnet er bare He-Mans normalt sværd. Man kan putte den på hans hånd. Og ja, så har du prins Adam. Og så går vi over til den her fly. Her kan man kan ligesom bare putte den her fly på. Kun der sammen. Ja. Og man kan bare sætte den op på forskellige måder. Så ja. Men den bruger jeg ikke, fordi jeg ikke. Eller ja, den bruger jeg faktisk nogle gange, men ikke tit. Anders Værføj. Men et sekund, viewers. Sådan der, jeg fik den af. Desværre en tur. Og ja, jeg kan faktisk. Det her er en af mine yndlingsfly i hele He-Man, fordi man kan ligesom dreje den her rundt, og så er der også. Ja, man kan dreje den rundt. Og så er der også nogle skylde herinde, der har jeg det godt lide. Og så det seje med denne her. Man kan tage de her af. All day. Og så kan man ligesom gøre sådan.
Den er lille til en ond fly, og det er sådan... Jeg er bare på forhovedet. Og det synes jeg faktisk er virkelig rimelig sejt. Ja. Så kan jeg også godt lige prøve at putte Pansaton på. Oh my god. Det er svært at putte Pansaton på, men ja. Det er så godt, jeg kan gøre lige nu, men ja. Han er svær at putte på den her. Og den her video skal ikke være timevis. Så sådan her ser den gå ud, og sådan her ser den ud. Det er det hele for den her video. Jeg håber, I kunne lide den. Og som sagt, subscribe og alt det der, så I får besked, når der kommer nye videoer på min kanal. Og jeg håber, I har en fantastisk dag derude. Og farvel. Peace.